Velkommen YouTube til min spil fucking Terraria. Asmus, jeg kan ikke hoppe ved spawn. Virkelig? Ja. Så går vi væk fra spawn. Farvel spawn. Nå, men jeg vil gerne have det. Nej, vi skal nok bo her. Du skal bare gøre sådan eller op. Jeg hacker jo ikke, det ved du godt. Men jeg kan ikke gå, Peter. Hvorfor? Sådan er sådan Terraria server opbygget. Nej. Jeg skal skrive sådan en hemmelig fucking kode, der er væk, efter man har fået den første admin. Men, Der står bare spawn protected things. Okay, vi Fedt! Det er et godt sted. Hallo. Okay. Kan jeg hugge noget her? Ja, det kan jeg. Det regner med træ. Jeg kan ikke komme. Sådan normalt Minecraft, det skal også være sådan her. Uden man har installeret mod. Ja, fordi det er mere realistisk. Også i mange videoer, så de der animeret, så gør de sådan, så hugger de altid sådan en blok midt i, altså dem der er tre før bladene. Så står de bare sådan, godt sted. Godt sted. Nå, men det er fordi der er nogle krukker, jeg skal lige udforske det. Og jeg er vant til, at jeg hele tiden har lys ved mig. Fuck, det bliver underligt at spille nu. Nå, jeg har fakler. Vent lige på mig. Ind i den mørke grotte. Okay, men Terraria, det shurikens! Nå, jeg fik Hey. Jeg fik silvercoin. Woo! Jeg har 4. Jeg har 2. Har 1. Hey, kan du ikke holde torches? Okay, her på at give mig. Nå. Nå, det var ikke sådan. Vi skal droppe dem på den her måde. Okay. Hvad er sådan der? Okay, nu skal ikke... Kommer du til at ikke for noget, men... blive warrior? Ja, så jeg er warrior, ja. Måske kommer der til at være lidt flere videoer med... Mathias. Jeg er ikke sikker, men... Der er en let's play. Au, jeg blev skadet. Du skal blive ved. Ja, det er disco. Prøv lige at gøre det. Au. Nu bliver det bare. Der var 4 pile. Hvad skal du have? Hvad er der i chesten? Der er 49 pile okay, og nogle potions. Inden du tager noget, så prøv lige... Jeg har lige taget det hele. Okay, prøv lige at sætte en fakkel. Der var den her. Så jeg fighter. Så var der night owl potions. Så var der wooden arrows. Wooden arrows, dem skal du have dem der. Så der vi laver en wooden ting til dig. Så der fik jeg lige en silvercoin der. Der er noget... Vi skal egentlig også bruge noget stone til at... Hey, kommer du ikke til... Er du warrior? Ja. Okay, så er jeg archer. Men du sagde, du skulle også lige før. For lidt siden. Silver! Fuck den store grotte. Kommer du? Ja, jeg er på vej. Jeg kan ikke se noget. Havde det ikke også bare det her? Vi er jo vant til, at vi har vinger og alt muligt shit. Sæt en fakkel! Dø. Jeg stopper her. Sæt den! Altså den der. Det er synd, de ikke så den episke kamp. Men det er jo min episke kamp, hvor jeg var ved at dø på 62 liv. Du kan se mit liv. Gå væk! Psst. Den lyser. Hey. Au, men jeg tager glowstick 21. Hvad? Jeg er lige i gang med optag. Hallo. Prøv at se her. Torch! Glowstick. I må gerne se den. Okay. Jeg har set den nemlig. Okay, der er hvad i loftet? Lidt senere. Der er noget iron. Tror du ikke bare, jeg skal af? Hvis jeg nu sætter torch her, så kan jeg bare bruge glowsticken. Wow! Nej. Jeg har sat en fakkel på mig. Har du taget med en penge? Ja. Men det er fordi vi lige har fået en ny film. Prøv lige at kigge i chatten, hvad der stod, hvad jeg døde af.
Der står bare, at du blev fjernet fra serveren. Det var fordi, der var en blok sand, der ramte dig. Whoopty. Det var fordi, jeg var i gang med at hugge det der jern, og så var der en blok sand over, og så faldt ned over dig. Mathias! Undskyld. Jeg lavede en fejl. Ja. Der er mange fejl rundt. Men vi har allerede nok til en anvil. Okay, jeg bliver bare oppe og hugge noget træ. Ja, og begynder at bygge et hus. Skal vi ikke bo lige uden for grotten? Stej, motherfucker slam. Jeg kan ikke se noget. Er du død? Nej, du er ikke død. Du står og slår på mig. Mig? Nej, Jeg står hernede. nej, jeg kom til at kaste min glowstick. Det er din skyld. Lort slime. Jeg er vant til at have grappling hook også. Det er irriterende. Nu skal du... Jamen, det kan det ikke være irriterende. Man skal bare lære det. Vi skal bruge noget gær, så kan vi nemlig... Det er ligesom de gode gamle dage. Altså, jeg laver lidt flere torches. Okay, og så... Okay, jeg kunne egentlig godt tænke mig... Jeg tror lige, jeg laver lidt fire arrows til dig. Jeg ved godt, hvordan jeg kommer tilbage. Ja. Jeg dør bare. Ninja attack! Og så jeg fik lidt gær. Jeg dør bare, jeg synes. Det er måden, jeg kommer tilbage. Okay, jeg tager lige lidt flere... Laver lige lidt flere torches. Og så har jeg også... Jeg er glad for, at jeg alligevel ikke tog hardcore. Ja. Som mand. Selvfølgelig. Jeg sagde også til, at du ikke skulle til hardcore. Og det gør det heller ikke. Okay, jeg hugger... Vi skal også bruge noget cobblestone, du når jeg tænker over det. Det er jeg i gang med. Hvis jeg glemmer. 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, 21. en ting jeg også vil sige til jer, det er, jeg er i gang med at uploade den flot Skyrim Let's Play. Og ved du hvad? Jeg har prøvet at forsøge 3 gange, og der sker slet ikke noget. Men i dag har jeg bare... ja. Vent lige et øjeblik. Nej. Jeg drukner bare. Måske vil I have nogle Call of Duty Let's Play. Jeg ved bare ikke, om jeg kan optage det. Jo, det kan jeg selvfølgelig godt. Men det er lidt svært. Ellers så optager jeg bare et game, som jeg allerede har spillet. Det er meget nemmere. Jeg kan ikke komme op til min svampe. Giv mig det der... Ja, nu drukner jeg. Jeg kan godt lide svampe. Det giver liv. Giv mig svampe. Okay, Asmus is shark food. YouTube med Asmus is shark food. Men det er fordi, når man drukner, så siger den rigtig tit, man er hej med. Nej, men det gør den jo ikke normalt. Det er kun fordi, det er noget på serveren, der siger det. Det som removed for det server, den ser jo bare, at du er blevet mast i en blok normalt. Sådan. Ej, slimes. Jeg ved godt, I er smukke, men I skal altså ikke. I skal ikke tage mig. Mushroom. Jeg håber eddermame bare ikke, det bliver blood moon nu. Jeg har også 3. Det er ikke blood moon. Okay, vi bygger det lige her, så vi tager lige en pickaxe. Men kan vi ikke bygge det herop? Der er sådan, der er det rimelig lige i forvejen, ja. Så skal vi bare lige hugge det her træ først. Jeg begynder at gøre sådan der, at vi... Nå ja, jeg satte jo den der blok træ her. Det bliver enden af vores hus, så... Hopperkude. Hvorfor bruger jeg ikke min boomerang? Det er jo dit første art indtil videre. Vent, jeg kan lave lige noget her. Et crafting table, så kan du lave dig en bue. Ja. Har du 3 torches? 3 torches? Jeg har flere. Nej, det er lige meget. Jeg har selv lige lavet noget. Jeg har flaming arrows. Skal du have lidt arrows? Ja, tak. Men kan du lave en ovn? Ja, det kunne du godt. Ved du hvad jeg også laver lige om lidt? Beskyt mig. Beskyt mig. Okay, vi kæmper begge. Jeg begynder at... Jeg tager et demon og... Jeg har et liv. Au. Jeg døde der. Au. Jeg havde sådan et liv. Du kan se det, når videoen bliver uploadet. Okay, er det okay, at jeg laver en iron bow? Efter jeg har lavet den.
Jamen, jeg skal også have noget. Ja. Mathias, det er svært ved at høre dig. Og der kommer... Var det bedre nu? Ja, der kom lige zombier og dræbte dig. Ja, fuck, det er irriterende. Boomerang. Der er mange zombier. Kom væk. Jeg prøver lige med mit 1, altså mit svar. Au. Fuck! What's the movement from the server by a zombie? Hey! En zombie lige pludselig. Ja. Jeg skal tilbage. Virkelig, jeg gider ikke det. Asmus. Vi skal bare lave tilflugtningssted lige nu. Blok det til. Godt så. Jeg laver lige hurtigt crafting table. Jeg ved godt, vi allerede har et. Nå, jeg gider lige sætte et crafting table. Vi er i spawn. Jeg skal sådan. Ja, jeg kan ikke. Men jeg skal lige pludselig tube med nej, den command, den virker ikke. Er det ikke sådan en command, der hedder gør denne person til admin måske? Det kunne være sjovt. Ja. Okay, zombie, you cannot hurt me. Nej, hvis jeg nu kunne slå dem her. Nu fjerne den der blok der. Så skulle det være, at jeg kunne skade dem herfra. Der er ikke andet at vente på det på dag. Med mindre, okay. Vi går mine lidt. Nå, så laver du hvad? Gider du sætte et workbench? Nej, jeg laver mig et slash wooden sword. Det fik speed på mit sværd. Nå, fuck, jeg har ikke noget iron. What the? Hvor meget iron er det nu, man skal bruge til en bue? Meget, tror jeg vist. Er der overhovedet en iron bue? Ja. Er der? Nå, ja. Måske fordi jeg skal sætte den her. Nå, ja. Fik du anvil? Hvad? Fik du armbolden? Eller den der anvil? Jeg fik endnu en armbold. Her. The fire of the world died, motherfuckers, with my jeg tager dem herop. I'm taking. Det var fighting for the life. Ja, men hallo. Okay, gider lige gå ind og sætte den. Jeg fik ikke nogen. Det gjorde jeg faktisk. Okay, jeg droppede den til dig lige før. Vi skynder os med alt det træ, vi har, over i et andet hus, og bygger et hus der. Okay? Ja. Attack that hus. Penge. Jeg havde det der hul. Nå, vi skal virkelig meget bruge Fallen Stars. Til hvad? Mana. Ja, der er lidt Fallen Star. Der er en. Nemlig. Ja. Hey, vi har glemt at spise svampe. Det var derfor, vi døde. Demonai. Demonai. Hey, jeg kommer. Okay, lav en dør. Gør det fucking der. Jeg har ikke nok træ. Dammit. Der er 2 træer inde ved dig. Det ved jeg godt. Der var et Demonai inde ved mig også. Når jeg satte du an... Har du brugt anmelden? Har du brugt anmelden? Godt, den skal vi nemlig have sat herinde. Ja. Den der. Jeg gør den altså lige 1 tak længere. Nej, jeg gør lige 2 takker længere. Okay, så skal det se. Au! Ej! Nå ja. Har du nok træ til at lave en bue? Ja, jeg har. Vil du lave en til mig? Jeg har nemlig kun 3 træ. Jeg hugger lige noget på vejen. Jeg laver en chest, tror jeg.
Mangler du ikke iron? Jeg har 4 iron bare. Jeg har 11 iron ore tilbage, og 4 iron bar. Du kan bare se mig hernede, kan du ikke? Nej, jeg er lige lidt for langt væk. væk. Jeg er ved med at invitere mig til Morten Warfare. Nå, men ja, det var det for denne episode. Vi ses sgu i næste. Det skal vi. Ja, det var det. Var det? Vi ses.